Rasmus, hvad er en holdning om flygtninge? Jamen, jeg synes selvfølgelig, at flygtninge de skal være velkommen, men de skal derimod også kunne gavne til det danske samfund, og nu vi giver dem lov til at komme ind i landet. Så ja, det er min holdning om flygtninge. Okay, tak for svaret, Rasmus. Jeg synes selvfølgelig altid, de er velkomne, men de skal også gavne det danske samfund. Ikke mindst arbejde, men også have gensidig respekt. Jeg synes, at i stedet for at asylansøgere og den slags flygtninge, de skal komme herop og ind i landet, så mener jeg, at man skal forebygge det dernede, hvor de kommer fra. For eksempel ved at bekæmpe den syriske regering og IS. Fordi når de ikke længere er der, vil der være langt flere flygtninge, der kommer herop. Og på den måde, så vil der ligesom ikke rigtig være nogen problemer nogen steder, hvis IS er væk, og der ikke er nogen flygtninge.